Hvad så, homies? Vi er totalt buff i dag. Vi skal lære at drikke kaffe, så vi kan blive rigtig kvinder, som man nu kalder det. Så nu, som I kan se her, ja, det kunne I se. Og her, der er kaffe. Og vi har proppet noget sukker i, fordi for at tage smagen. Så nu vil vi prøve og smage, og så se, hvordan det smager. Ikke også? Jo. Ja. Og til at starte med, mine forventninger til kaffen, det er en... Ja. Rigtig stor. Ja. En gigant! Og en mega stor. Men måske bliver vi overrasket og får en... Man kan aldrig vide. Vi kan godt blive overrasket. Men nu smager vi uden mælk, og vi har proppet sukker i. Jeg har proppet 4 teskefulde sukker i. Og hvad med dig? Jeg ved det ikke. Nej, hun ved ikke en skid. Hun er helt væk. Ja. Men nu smager vi. Se. Er du klar? Nej. Nej, det er jeg sgu ikke. Det lugter forfærdeligt. Ej, nu afslører vi lige vores identitet, kan du se, ikke også? Men skål på kaffe. Ej, det kan ikke, det der så varmt. Hold nu kæft, Kenny. Det kan det der så varmt. Det er sådan en. Ja, det er netop sådan en. Puh. Jeg giver den en. Ej, jeg føler den for sød. Ja, ikke? Nu har vi gjort den for sød. Hun har prøvet 12, 14, 20, 60 skefulder i, så hun tager lige noget vand, men jeg prøver uden den her ske. Det er sådan Min, det var... Ja. Og min, det var sådan en op og ned. Du. Men vi tager en tår til. Eller også så går vi bare hen og henter noget mere kaffe. Skål, se. Kaffe. Nej, kaffe. Skål. Jeg er faktisk ikke så slem. Prøv at smage min så. Den er faktisk ikke så slem. Ja, prøv at. Den er sgu ikke. Se, hun er ikke kaffedrikker, mand. Så prøv at smage hendes med 20, 40, 60, 100 teskefulde i. Og den er alt for sød. Nå, nu prøver vi med at proppe lidt mælk i, ikke også? Nu tager vi vores swag-briller på igen. For nu må I ikke vide vores identitet mere. Nej, overhovedet ikke. Vi hedder ikke Lea og Stella. Bare lige så I ved det. Og Stella betyder stjerne. På latin. Bare lige så I ved det. Og Lea, det betyder stort fedt røvhul. Lev inden min barndomste. På latinsk. På latinsk. Vi er begge to er med latin. Woo! Kom nu kaffe. Eller nej, prøv nu mælk i. Det kan godt være, at det ser lidt underligt ud det her. Det er fordi, at vi gør det selv med vores telefon optager, fordi at vi er kun os to, så det vil være lidt svært. Vil du ikke også prøve i det, mig? Se. Stop. Det er min lille tjenestepige. Det er altid godt at have sådan en ved hånden. Nå, nu prøver vi igen. Nej. Min kat, han går mig skider bag fjernsynet. Nej, det gør han ikke. Jeg ved ikke lige, hvad han er i gang i. Men det går lige rundt. Prøv at se, nu har den en lidt... Jeg vil ikke sige, hvad det ligner. Det ved I nok bedst selv. Er du klar? Fuck, jeg ligner lort. Det gør jeg også. Men husk, vi hedder ikke Stella og Lea. Vi hedder Nej og Munk. Ja. Vi hedder Stella Nova. Stella, min mor. Skål på kaffe. Jeg synes faktisk, den er fin nok. Den her kan jeg faktisk godt drikke. Og den er faktisk ikke så slem. Så ja, jeg giver den, selvom den spiller højt, så giver den en lille... Nu står den meningen, den skulle stoppe. Hvad synes du? Jeg tror, for meget sukker i. Så du vil give den en... Nej, nok nærmere. Du vil give den sådan en. Ja. Du vil ikke give den en... Og vi er jo totalt buff i det. Og fordi vi er... Så det er ikke den fra iCarly. Det er ikke den fra iCarly. Bare så ved, at vi sagde Ramazan. Selvom de sover. For det ved vi jo ikke noget om, at de gør. Det er ikke den fra iCarly. Det er ikke iCarly. Og vi sidder ikke... I kan se, det er ikke der fra iCarly. Nej, og vi sidder ikke og stener Ramazan, selvom de sover lige nu. Men det ved vi ikke noget om, for sådan noget ser vi ikke. Puh.
Vi er totalt buff. Men det her, det var så et lille indslag om kaffe. Så hvis du tænker, skulle jeg prøve? Ja, så prøv at drikke kaffe. Du kan altid gøre den sødere. Bare ikke for sød, ligesom hende her, der har proppet 10, 20, 40, 100 skefuld i. Så vi vil sige, see you, bitches! Ej, bitches! See you, homies! Babes. Bye!